Jeg har altid været en meget udadgående person, men i og med, at jeg i mit job hos Velux sidder og snakker med mange forskellige folk fra mange forskellige dele af verden, gør, at man bliver endnu mere åben, og endnu mere åben over for at få nye indtryk. En god dag for mig på arbejde, det er, når jeg kører hjem om eftermiddagen og tænker, vi fandt ud af noget virkelig godt i dag. Vi var samlet fra nogle forskellige steder, og vi havde noget forskellig viden, og det gjorde, at vi fandt en god løsning. Det er det, jeg synes, der er fedt. Vi forpligter os til at hjælpe hinanden, men vi føler ikke, at vi har ret til noget. Selvfølgelig føler man, at man har ret til noget, men man gør faktisk tingene for at hjælpe hinanden. Jeg hedder Tove Ting Mikkelsen. Jeg arbejder i Manufacturing Planning Logistics i Kolding.